Hej. I den her video vil jeg vise, hvordan man laver en lasagne af Oreos. Start med at lægge alle Oreos'ene ud i det fad, du gerne vil svære. Og her skal der bare lige være en ekstra række, så er du sikker på, at det kan dække hele bunden og lidt til. Så tager du dem op i en frysepose og får dem smadret godt og grundigt med en kødhammer eller en kagerulle. Herefter så kommer du smeltet smør op i fryseposen, og så skal du bare have masseret den, så alt det her kiksekrummel det bliver berørt af smør, eller vedet i smør. Og så er det bare op i formen igen, efter du lige har smurt den med lidt smør over det hele. Og så skal den bare fordeles i et jævnt lag, og her til kan du bruge en ske lige til at få det presset lidt ned. Det er smørt, der gør, at det kommer til at hænge lidt bedre sammen. På køl med det i en 5 minutters tid, imens det står derinde, så pisker du dit fløde til flødeskum. Stiller det til siden, og så tager du smørost op i en skål, blander det med sukker, en lille smule mælk, og så skal det bare røres ud, til der ikke er nogen klumper. Herefter så kommer du flødeskum i, og så skal det bare røres rundt igen, ikke med piskeris, bare stille og roligt med en dejskraber, indtil det er rigtig godt fordelt. Så kommer du 2/3 af det på, Oreos'en, og får det smurt ud i et fint lag. Og så er det på køl igen, og så hælder du mælk op i en skål, og så hælder du dit muspulver i, og så er det bare at røre den efter de forskrifter, der står på, på indpakningen. Lige pres det værste pulver ned i, så det ikke kommer til at stå ud over det hele, når du begynder at piske. Når du er færdig med at piske det, så er det bare at få det smurt ud ovenover det her fløde ostelag. Og så skal det have lov til at stå hært igen efter, hvad fabrikanten har skrevet på deres indpakning. Og til sidst så tager du den sidste 1/3 af smørosten og får smurt ud over. Og til allersidst så skal der bare lige nogle chokoladetips spredes ud over det hele. Og så er den faktisk klar til servering. Den kan holde som 1½-2 dage i køleskabet. Som altid, mange tak fordi du så med. Hvis du har fået lyst til at se flere videoer her på justcook.tv, så kan du følge mig på Instagram under navnet justcooktv, på Facebook under navnet justcook.tv, og på YouTube under navnet justcook.tv, eller selvfølgelig på www.justcook.tv.